Hej. I denne video der skal vi kigge på sammenhængen mellem præprodukt og vinklen mellem to vektorer. I den forbindelse der har jeg taget kig på sætning 26, som siger, at for to vilkårlige vektorer, vektor A og vektor B, der begge er forskellige fra nulvektoren, der vil følgende derfor gælde. At hvis præproduktet er højere end 0, der vil vinklen mellem vektor A og B være 0 eller derover, men under 90 grader. Så det vil altså være mellem 0 og 90 grader. Derimod, hvis præproduktet er nøjagtigt 0, der vil vinklen mellem de to vektorer være 90 grader, det vil sige have en 90 grader vinkel. Og det vil derfor danne en ret vinkel mellem de to vektorer. Er præproduktet derimod lavere end 0, der vil vinklen mellem de to vektorer være i hvert fald mindst 90 grader, men ikke komme over 180 grader. Denne sætning 26 kan omformuleres lidt og bliver omformuleret i sætning 25, som siger, at disse to vektorer A og B, præprodukten mellem dem, kan omskrives til cosinus til vinklen, da man har en enhedscirkel, og man kigger på den hoslægning og hypotenusen, finder vinklen mellem den vinkel, der udspiller sig mellem hoslægning og hypotenusen. Og derfor vil følgende gælde. Vi har sætning 26 her, som jeg havde før. Nu har vi bare erstattet cosinus til 0, eller cosinus til vinklen. Det vil sige, hvis cosinus til vinklen er højere end 0, der vil som før vinklen være 0 grader. Hvis cosinus til vinklen er præcis 0, der vil vinklen være 90 grader. Og hvis cosinus til vinklen er mindre end 0, der vil vinklen være 90 grader, over 90 grader og 180 grader. Hvis vi lige kigger på en tegning her fra e-bogen en gang, hvor vi kan se figur 435, de tre muligheder for cosinus til vinklen. Vi ser mulighed 1 her, hvor vi ser, at vinklen er under 90 grader. Det betyder, at præproduktet mellem vektor A og vektor B er over 0, og danner derfor en spidsvinkel. Hvor vi ser i den anden figur her, der har vi en ret vinkel, som betyder, at præproduktet, eller cosinus til vinklen, mellem vektor A og vektor B er 90 grader. Det vil sige, at den danner her rette vinkel her på enhedscirklen. Sidste figur her er en stum vinkel, og der er cosinus mindre end 0, præproduktet er mindre end 0, og vi får derfor denne stumme vinkel på enhedscirklen. Vi kan også se på figur 436 her, hvor vi ser vektor A og vektor B igen over 0, vi får en spidsvinkel. Vektor A og vektor B er præcis 0, så vi får den her rette vinkel her, hvorimod at når den er under vektor A og vektor B er under 0, så vil den derfor få den stumme vinkel. Og ja, så kommer der nogle opgaver hernede, som vi selvfølgelig ikke skal regne i hvert fald lige nu, men vi kan lige tage et kig på sætning 27, som er en lille regel ud over det her, hvor vi siger, at hvis to vektorer A og B, der er forskellige fra nulvektoren, er ortogonale, altså står vinkelret på hinanden, hvis og kun hvis, der vil vinklen være 0. Det vil sige, at de to vektorer, hvis de to vektorer er ortogonale, der vil vinklen være 0, og vi vil få denne rette vinkel her. Det vil sige, vi kan allerede se nu her, og vi kan se her, at disse to vektorer må være ortogonale. Så hvis vi opsummerer en gang, så siger vi præproduktet mellem to vektorer. Hvis præproduktet er over 0, så får vi en spidsvinkel på enhedscirklen. Hvis præproduktet er præcis 0, får vi en ret vinkel på enhedscirklen. Og hvis præproduktet er under 0, der får vi en stum vinkel på enhedscirklen. Og
selvfølgelig, man kan regne med inspire og uden expire. Finde vinklen på den måde, så